Aalborg var der et imponerende Flemming Jensen show, hvor stallen vandt hele 4 løb. Eros Sola var gjort til storfavorit, selvom han ikke havde startet siden juli måned. Han leverede et kanonindtryk og dirigerede løbet i spidsen. Nummer 5 Eros Sola ind i opløbet, får Mars Order en gang til og tager et par længder på nummer 6 Twilight D i ryggen. Den prøver i anden spor, Billy Time kommer godt frem indvendigt. Jeg viser tænder igen i dag, Billy Time, men Eros Sola, det var tidlig spids og slut og hjem i en saftig vindertid foran 3 Billy Time. Heroes er en hest, der er kommet rigtig godt i gang med sin vedløbskarriere. Den har på 4 dage vundet karrierens første 2 starter, først i Aarhus og så i Aalborg. Fra spor 12 kom han rigtig godt fra start og kunne overtage spidsen efter 500 meter, og så var han bare bedst. Den 12 Heroes, den vandt i fredags, og den vinder igen mandag. Den kan de simpelthen ikke slå. Den vinder efter tidligere at have været kørt til føring, sejler den hjem igen med et par længder og vinder foran 11 Hosh Hosh Cash. Også i Skive tog Flemming Jensens heste for sig, og stallen vandt endnu en gang 4 løb denne løbsdag. Slide So Easy's lillesøster Glide By So Easy vandt 3. sejr inden for 4 starter. Men Glide By So Easy sikrer Knud Mønster en dubbel i dag. Denne gang med lånegodset Glide By So Easy for 8 Houston Spring 5 Gentina. Også kanon afstamning er der i Guardian Angel, som efter Swept to Victory, der vandt 23 sejre over 2,5 millioner kroner. Faderen Bold Eagle også er bedste mærke, så der løber noget af det bedste blod, der kan produceres i årene hos Guardian Angel. 4 Guardian Angel op langs ligebane på vej hjem. Mønster bliver urolig nu. 4 Guardian Angel virkelig godt gående på de sidste meter og går forbi. Jeppe Juhl vinder med nummer 4. Guardian Angel slår regulært den førende 2 Genai 44-2. Derefter indvendigt, tror jeg, nummer 9 Gaston. På Fyns vedløbsbane var Go Far Shadow endnu en gang på toppen. Hoppen leverede en sublim præstation. Hun var med i en 10-åbning de første 500 meter, sad i dødens hele vejen, men alligevel var hun bare bedst og vandt sæsonens 6. sejr i 12 starter. Nu skal vi have fundet vinderen. Bjørn Jørgensen sidder bum stille. Han puster lige ud, som vi kender ham. Nu kommer Petra H. Stryne. 4 Go Far Shadow. Petra H. udvendig. Go Far Shadow. Petra H. Han har styr på det, Jørgensen. Den går helt giftigt. Nummer 4 Go Far Shadow. Marciano Hauber kom til Danmark for første gang med 4 spændende køreture. Hans 2 første køreture gav 2 sejre. Mest imponerende af de 2 var Klaas Hånd, der satte sig udvendigt på Girl Happy EP og havde styrken til at afgøre til egen fordel. Nu kommer der fuld fart på ned gennem opløbet med 6 Girl Happy EP. Udvendigt nummer 5, Klaas Hånd. Indvendigt 6 Girl Happy EP. Så kommer den tættere på nummer 5, Klaas Hånd op mod målstregen og nærmer sig meter for meter. Og den gør det udvendigt fra nummer 5. Klaas Hånd vinder kort foran 6 Girl Happy EP. Årets opgave af NJ Koster Memorial blev et kanonvedløb. Hestene fra bagspor var på en svær opgave i sprinterløbet, men på trods af de dårligste startspor og den hårdeste rejse, var Emoji og Sevilla bedst til slut. Sevilla trak Emoji fremad på sidste langside, men Emoji viste endnu en veksel, da han blev skiftet til fjerde spor. Så kommer 8 Emoji i fjerde spor. Den kommer med topfart for Bjørn Jørgensen. 5 Dragster indvendig har kontrol. 3 ADS har vel faldet lidt fra. Hvad kan de inde bag ved nummer 4 Stonefire US? Her kommer nummer 8 Emoji. Mellem heste kommer den også nummer 7 Sevilla. Indvendig kan den stadigvæk. Så kommer de ud banen. 8 Emoji, 7 Sevilla. Hvad vinder? Emoji tror jeg faktisk gør det. Men prøv lige at se med deltagerne. 5 heste samlet over mål nærmest. Var det Emoji, der gjorde det? Måske. Det bliver et fantastisk opløb det her.